Hallo. Der er desværre sket det, at de smelte fede sexmaskiner ikke kan spille jer. Fordi bassisten har engageret sig et andet sted. Så derfor har vi virkelig lagt hjernerne i blod for at finde ud af, hvordan vi alligevel kunne få lov til. Og så har vi lavet set på vores repertoire. Der er jo nogle af de numre, som Niels har spillet i aften, som han utrolig gerne ville have, at vi skulle spille i spilfølse. Har vi nu fundet ud af. Så han kun behøvede øve sig én gang. Det var også meget smart, ikke? Alligevel er der nogle numre, der er... I kender sikkert den der smooth operator, der starter med sådan en rigtig lækker saxofon. Den har vi valgt ikke at spille i aften. Fordi der er jo Careless Whisper. Som også er lækker. Og vi har spillet den i 10 år. Og jeg ved, det er vist dejligt nyt. Rigtig godt. Det er den slags band, vi er. Det lyder aldrig rigtig, rigtig godt. Men det er pissefedt. Niels, vi vil gerne lige lave et nummer til dig. Vi glæder mig. Åh, Niels! Åh, Niels! Han sidder lange!